fanden altså. Undskyld, ikke sige noget. Så kan hun ikke, det bryder hendes koncentration. Men det er egentlig rigtigt nok, altså ikke det, men altså det er sgu, når der er nogen, der står og råber udefra, man kan ikke høre en skid alligevel. Og... Er det ikke rigtigt? Nu er den i gear, okay? Er vi enige? Ja, og så kan du bare huske, at hun har gemmer sig. Det husker hun. Giver hun gas i omspringningen? Nej, jeg har sagt, hun skal prøve at gå ind om et par steder. Kigger nu op på folden, der hesten er der. Nu er den. Fint, hva'? Ja, det har jeg sagt til hende hos. Det er perfekt, det der, det er perfekt. Flot, Martin. Så skal hun bare lige på omspringning. Hvad er omspringningen? 1, 2, 3, 4, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 7, 8. Så gælder det ikke også. Mærkelig måde, hun er på den her. Jo, det kommer sgu igen nu. Kom så. Lidt fart. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Godt. Vi er i gang der. Kom nu for helvede. Nu må du ikke sige noget. Nej. Bare hun fejl. Ja. Hun skulle lande i højre eller fire. Ja, Så det er nu, hun skal dreje efter den her 4. det gør hun. Flot. Kom nu. Ja. Ja, det er da super. Så indenom igen, det er hun jo med på, ikke? Jo. Det er perfekt, hva'? Se ikke en ridning. Hva'? Super, Martin.